Team Winkler 38% og man of the match. Hvordan arrangerer sådan en præstation i din egen bog? Det er dejligt. Jeg synes til gengæld også i dag, jeg får rigtig god hjælp af de store drenge, der står nede foran. De er med til at presse skytterne langt hen ad vejen, som gør, at det bliver lidt lettere for mig. Så jeg vil sige, det var lidt en forløsning for os alle sammen, at vi nu endelig kunne spille 60 gode minutter i stedet for kun 30.